Hej Svend, og velkommen tilbage. Nogle af jer har set det her spil før, som for, jeg tror, to og et halvt år siden eller sådan noget, der hed mig og Magnus Gameplay en kort Let's Play-serie kørende sammen med det her spil. Og det her spil, det hedder How to Survive, og er en form for zombie-overlevelses... post-apocalyptic spil, lidt af i stil med DayZ og Infestation. I kender jo kategorien, men det her spil, det er lidt anderledes, fordi at grafikken er faktisk overraskende god i det her spil, for at være helt ærlig. Og så, som jeg allerede har lagt mærke til, så ser vi det hele op fra på den her måde her. Der er ikke noget tredje person og first person, som vi kender i andre spil. Men man ser det helt ovenfra, sådan der, som form for arkadespil. Og det er faktisk et skide fedt spil, og jeg håber, vi kan have en lille miniserie kørende med det her inde på min kanal, fordi jeg fik lidt flip i går aftes med at spille det. Og synes faktisk, det er mega fedt. Nå, lad os snakke med ham her. Skal jeg vand? Vand. Jeg har lige spillet den første mission i går på min livestream. Og så tænker jeg, nu kunne vi find abandoned bell and drink some water. Okay, fedt. Det der er sket med ham her, manden her, det er, at vi styrtede ned på den her øde ø, og vi ved ikke helt hvorfor endnu. Der er nogle andre overlevende ude på øen, men de kan altså heller ikke rigtig huske, hvorfor de er herude. Healing plan. De kan ikke huske, hvorfor de er herude. Og så er hele øen besværmet med zombier. Hey, bitches! Hvor skal vi hen af? Vi skulle finde den der brønd der. Og vores mission, eller vores opgave, det er, at vi skal stikke af fra den her ø af på en eller anden måde. Og det gør vi ved at hjælpe de her soldier helmet, det har jeg. Det gør vi simpelthen ved at hjælpe de her overlevende, vi nu kan finde rundt omkring på øen, og klare nogle opgaver for dem. Yes. Så er jeg lidt på forkerte vej. Men det er sjovt, det her spil. Den har en vis charme i sig, i og med at... Wow. Wow. Okay, hvad fanden er det? Det er en kæmpe vortesvin. Spillet har en vis charme i sig i forhold til, at vi ser spillet på den her måde opfra. Det kan jeg godt lide. Og så er det multiplayer, så I kan spille sammen med jeres venner. Det synes jeg er mega fedt. Hvor meget vanskeligt der ikke er. Og hvis vi lige holder jer for ørerne hurtigt, så tager jeg den her bog her. Det sagde jeg sgu aldrig for ørerne. Jeg ved ikke, hvorfor det er så fucking højt. Jeg har allerede skruet ned for det. Shield. Poison. Nice. Fedt. Hvad skal vi så nu? Vi skal bare tilbage til ham der, Kovac. Ja, så der er multiplayer, man kan spille op til to og klare den her storyline sammen. Og det var det, mig og Magnus Gameplay var i gang med. Jeg smider et link under filmen til den her film, så kan I se den første afsnit af vores Let's Play, vi havde kørt med det her spil her. Hvad skal vi så have næste gang? Congratulations, 500 XP, nice. Ham her, jeg løber sammen med, det er en, der hedder Kovac. Han har levet ude på den her ø i et par uger nu. Og han er faktisk lidt vores mester i at lære os at overleve på øen. Lige nu der er han ved at lære mig at finde mad og vand. Og han lærer os faktisk at lave våben. Og så er han mega nice, synes jeg. I will check your work, so make sure it's good enough.
Collect the components you need, build a shotgun and show it to Kovac. Det er så fedt, fordi man kan... Det jeg ved af våben, man kan lave, det er en shotgun. Det er... Et maskingevær. Se, handmade fast shotgun, det er en af dem, man kan craft i spillet. Så kan man også lave... Sådan der. Jeg mener om... Nå, der må vi gå. Sådan noget, man kan også lave en... en sniper-riffle, man kan lave bur og pil, man kan lave molotov cocktails. Og den her økse, jeg retter rundt med, er også et våben, jeg har craftet selv fra andre ting, jeg har fundet. Så der er faktisk et helt vildt sygt crafting-system med i det her spil her. Og nu skal vi crafte den her. Lad os se, hvor min inventory. Så vi har det her harpoon grip. Så kan vi gå til combine tingene. Combine. Hammer fast shotgun. Nice. Okay, jeg kan så hvem skifter våben. Jeg har det ikke engang equip sådan der. Hvad siger han til? Det er loudness. Jeg ved ikke, hvorfor det skal være så fucking høj. Good. Of course, with some additional parts, it could be improved. Nevertheless, let's put your new weapon to the test, my friend. Fik vi sgu lige en shotgun af ham. Han skyder med sådan nogle søm og skruer og bolde, man finder på de der zombier der. Så om natten, der kommer der nogle endnu større og vildere zombier frem. Og det kan vi stadigvæk ikke gøre det. Undskyld. Og imens, som vi... Jeg kan huske, at mig og Magnus spillede et andet med, at der kom sådan nogle ordentligt store, fede zombier. Vi var inde med at dø, hver gang vi mødte dem. Så det bliver vildere og vildere og værre og værre, jo længere vi kommer. Clean and secure, snack and take a nap. Nå, nu er han blevet træt, min ven her. Det ser måske nemt ud, vi bare kan rende rundt. Åh, jeg er glad. Wow, han endte der på faktisk. Wow. Det ser måske så nemt ud, at vi bare kan rende rundt og plafte dem alle sammen ned med... Hammer for hammer, sure. Jo, man kan også craft armor af forskellige slags med læder og nogle forskellige ting. Kan man craft armor også. Både knæbeskytter, armbeskytter, brystpanser eller hvad det hedder. Så der er meget forskelligt, man kan lave i det her spil der. Jeg skal huske at tage alle der armor op, man er fandme nede med at løbe tør for armor. Ej, jeg fik den ikke. Healing plan. Yeah! Wow, skal han lede. Dårlig timing. Det var meget nice, den bare kan double kill. Så nu kommer de. Zombierne bliver tiltrukket af lyden der. Dø, bitches! Dø! Fuck, den kan da alligevel skyde langt, den her. Hvad skyder den? Sådan 3? Wow, de kommer hurtigt, mand. Lush! No! Nej, jeg ramte ham ikke. Og hun døde ikke endda. Fedt, nu kan vi løbe i sikkerhed. Så nu vi skal lukke døren først. Så skal vi save vores gamer.
Saving. Fucking ser smadret ud, ham der. Han har det bare ikke særlig godt. Zup. Lad os rende tilbage til Kovac. Ja. Oj, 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 der var ammo der. Yeah, we need it. Efter jeg snakker med ham, er sådan noget med, at vi skal finde en båd. Tror jeg det faktisk det er, så skal vi sejle over til en anden ø. Og for den anden ø af, der skal vi få et fly lavet, så vi kan flyve væk. Jeg har allerede klaret 2 missioner nu. Nice. Og så er der level ups. Skal vi se, hvad vil være værd at level up nu. Jeg har den der som en madbar. Den går lidt langsommere ned. Så har jeg sleeper, der kan gå langsomt ned. Vand. Og løb hurtigt, selvom vi er skadet. Vi kan se døde dyr og planter. Så er nogle booster. Speeds up the reloading of all weapons. Wow, explosive arrows, fuck what nice. Attractive Molotov cocktails. Speeds up your aiming time. Quick aim. Ildpil. Lucky arrow. Og vi kan få en masse ekstra molotovs. Den her den giver dobbelt op, og den her giver en ekstra molotov for hver gang vi bygger en mere. Den skal vi ned og fat i, mand. Det er jo sygt bare at rumme molotovs. Brænde helt lortet af. Lad os se, hvad til at skrive. Wow, time was shotgun tilbage. Fuck ham, ja. Here is your special gift. Feel free to search around my dump. You will find the blueprint of the gun and the compressor close to my trailer, parked at the hilltop of the camp. It's up to you how you customize it. Jeg vil sige det her punkrap. Wow, så tog han den tilbage, vores shotgun der, han med at sige. Once you're armed, you should return back to your friend. Or you can stay here and explore my island. You may meet some of my loyal friends, the monkeys. They are off the... Hey, it's up to you. No pressure. Go back to Ramon. Skal vi se, om vi kan være heldige? Han sagde, at vi kunne gå rundt og lede på hans ø. Og se, om vi kunne crafte et eller andet våben. Jeg synes bare ikke rigtigt, vi kan finde noget af dem, der kan ikke slå igennem. Wooden stick kan vi ikke bruge til våben i hvert fald. Der er ikke noget derinde. Short tube, det kan vi i hvert fald godt bruge til et eller andet våben. De skulle være en skarn, hvis de ikke havde lavet det sådan, så vi lige kunne få et våben med hjemme herfra. Her var der slet ikke noget som helst. Kan vi komme herop nu? Det kan vi godt. Hvad med det her dæk her? Truck tire. Wow, det er faktisk... Jeg mener sgu ikke huske, at vi kan lave... Combine... Tire straps. Wow, det kan vi så ikke bruge til en skid. GG. Combine med... Det kan vi ikke bruge til noget. Piece of... Whoops, jeg ved ikke hvad jeg gjorde der. Nu har vi lavet en bue i hvert fald. Jeg ved med det der gummidæk der, nu fik jeg så lige ødelagt det, men der kan man i hvert fald lave
Og fordi vi kan to room equip på samme tid. Hvor er min hjelm henne? Jeg kan jo slet ikke se nogen steder. Åh! Jeg ved, at man kan lave det der gummidæk om til sådan nogle knæbeskytter, eller skinbeskytter, benbeskytter. Min økse, det var den, jeg skulle lige skulle have equipped. Sådan der, ja. Hardware box, nice. Mere ammo, short tube. Handmade gun. Så den har vi. Short tube har vi, det der har vi, det der. Vi mangler bare den der kompressor der. Så skal vi faktisk lave en pistol ting. Ja, classic arrows. Så vi kan lige gå ned og craft nogle flere pile her. Combine med den der, tror jeg. Ja. Wow, vi kan lave sygt mange. Pile. Det er nu 60 pile har vi nu. Fedt. Der er faktisk en, der er død her. Real? Jeg ved ikke, hvad vi skal bruge til. Det kom derind. Hardware box skal vi altid bruge. Ammo. Ah, der var den jo. Manuel kompressor. Fuck, hvor fedt. Vi har faktisk både en bue og pil nu. Det kan fandme et first aid kit op. Medkit. Wow, så synes jeg faktisk lige, vi skulle gå ind og craft den der pistol der. Det ligger den her. Det var mere armor. Fedt, mand. Jeg tror faktisk, at vi kan lave molotov cocktails lige her. Lad os se. Den der. Combine med den der. Combine med den der. Combine med den der. Yeah, baby. Haha. Empty bottle. Fedt, mand. Haha. Nice. Hvad havde vi mere? Empty bottle, det kan jeg ikke combine med noget. Combine med... Hvordan fanden er det, man laver molotovs? Okay, nu har vi i hvert fald fyldt 3-4 flasker op. Ja, så kan vi combine dem med fabric, så bliver det molotovs. Det er sådan, det var. Nice. Jeg står ikke, hvad det er. Eller hvad? Der sker ikke noget. Too many items. Jeg har dem der! Fuck, fedt. Jeg har lige noget for mig her. Hvad har vi ikke brug for? Medkit op i 3, det kan vi i hvert fald godt bruge. Det der flint, der har vi ikke brug for. Væk med det og combine den. Too many items, hvorfor det? Okay, hvor er min machete hen? Den har vi ikke brug for, har vi. Combine. Jeg har bare nærmest fuld mad og vand og... But it could be used to make armor. Det kan bare ikke bruge sådan noget. Real kan jeg ikke combine med. Combine med det der. Og hvad fik jeg så? En eller anden fiskestang. Okay, fedt. Hvad vi skal smide eller andet? Jeg ved bare ikke, hvad vi skal smide.
Vi smider det real her. Kan vi så få lov at lave vores sidste monotone? Oh my god, faktisk ja. Det er meget. Vi har... Wow, der var lige noget her, vi kan bruge. Og det er flint, det kan vi ikke. Okay, så vi har... tre monotones og en pistol og den gule. Og 60 pile eller sådan noget. Og hvor fanden kommer vi ud henne? Nej, vi skal op og snakke med aben. Det er vigtigt. Det var hans venner. Så er det også vores venner. Så kan der være, at vi kan få prøvet vores pistol her nu. Fuck the bitches. Men den skader ikke lige så meget som shotgun. Wow, han kan ikke headshotte sådan der. Og så hitchede han lige så ding, faldt den bare af på hans hoved. Okay, den er ikke lige så powerful som som den der shotgun vi havde lige før, man. Hvad fanden sker der? Jeg rammer bare hvert skud. Hold. Så jeg lige bruger pil frem i stedet for. Hvordan er den egentlig? Og det er aben. Wow, man kan tage sin pil tilbage og fuck hvor fedt. Nu skal du bare bruge den. Nå, vi skal lige snakke med aben her noget. Find three sort of foods and give them to Coco. Jeg tror jeg har en allerede. Jeg ved ikke om vi kan være så heldige at vi kan finde... om vi kan finde en mere måske. Eller to mere her på øen. Eller er det sådan noget stener noget med at vi skal... først den ene vej og så den anden vej. Der kan vi ikke komme ned alligevel. Wow, shit. Give me my arrows back, bitch. Right in the face. Nå, folkens, det er ved at blive et længere afsnit. Det var ikke lige meningen med, at det skulle blive så langt, men nu fik I set lidt af spillet, I fik set lidt af crafting-systemet også. Jeg håber virkelig, det er noget, I vil støtte op om, for jeg vil egentlig gerne begynde at spille det igen. Og hvis det er I heldige, så kan det være, at jeg måske kan få logget Magnus Gameplay med ind i spillet også. Og så kunne ham og mig spille det her sammen, og så lægge ud på hver vores kanal eller et eller andet, hvad vi lige finder på. Det bestemmer I, folkens. Husk at give mig et like, hvis I kunne lide filmen, og indtil da, pas godt på jer selv. Hej!